Det var sandelig også på tide. Ja, hvad kan jeg hjælpe dem med? Man undrer sig over, at der er 2 skranker uden bemanding. Ja, vi er lidt underbemandet i dag. Det beklager jeg, men vi gør vores bedste for at hjælpe så mange som muligt, så hurtigt som muligt. Siger de, jeg ved ikke, om de overhovedet kender min sag. Men det drejer sig om knækkelse af mine lovsikrede rettigheder. Sagen har været i gang i over et år, og jeg venter fortsat på en afgørelse fra jeres side. Nej, jeg kender jo selvfølgelig ikke sagen i dens enkeltheder, men lad mig se på det, så kan jeg tjekke, hvad status er. Hør, Lille, kan jeg ikke komme til at tale med en, der kender min sag? Det er jo spild af min tid, at jeg skal forklare det hele forfra, hver gang jeg er her. Alt om sagen bliver nu lagt ind i vores system, så alle er i stand til at rådgive dem, men ja, hvis de har et navn på den, de tidligere har talt med, kan de selvfølgelig også henvende dem direkte og sætte et møde i stand. Men jeg kan jo også tilbyde dem lige at tjekke sagens status. Ja. Godt. Kan det passe her, at de allerede har fået svar, og at sagen er blevet afvist? Det er korrekt, men jeg mener, at der er truffet en forkert beslutning. Og derfor har jeg gentagne gange både skrevet og været her personligt for at høre om mine klagemuligheder. Og jeg har intet hørt. Nej, jeg kan godt se, at vi har modtaget 3 breve, og de har været her inden 14 dage før afgørelsen og redegør for deres sag. Ja. Det ser desværre ud, som om der er sket en beklagelig fejltagelse, for de har naturligvis mulighed for at anke afgørelsen, det er klart. Det skal blot ske skriftligt og til den rette instans. Det beklager jeg, hvis ikke de er blevet oplyst om. Jeg ved ikke, om vi har sendt denne folder ud sammen med afgørelsen. Nej. Der kan de læse lidt om deres klagemuligheder. Ja, er de interesseret i at sætte et møde i stand med en kollega, der kan uddybe afgørelsen, eller? Nej tak, det er så langt, som vi kan komme nu. Men det var en behagelig oplysning at høre om mine anker- og klagemuligheder. Måske var det en idé i fremtiden at sikre, at disse oplysninger bliver sendt ordentligt ud. Så jeg ikke skal spilde min tid med at rende herop. Det er jeg helt enig i her. Jeg lader sagen gå videre. Det nytter jo ikke noget at spilde tiden.